Så, sommeren er ved at være på vej igen, og vi ruder lidt videre med motorcyklen. Vi har opgraderet hall-sensoren, så den passer til 120 grader. Se wiring her. Og systemet er sådan blevet sat mere og mindre i spil. Så man starter med at give den en strømkilde til motoren. Det bliver lige mit cykelbatteri. Den kommer til der. Og så skal der noget strøm til vores controller. Det er den sorte der. Jeg kommer lige her. Og som standard, ligesom et automatgear, så kører den rundt cirka 25 gange i minutter. Det vil sige, finder vi lige et bremsekabel. Her har vi et bremsekabel. Når man bremser, så kommer der 5 volt på det her, og så vil motoren stoppe. Så nu holder vi bremsen inde. Når man slipper bremsen og gerne vil køre, så slipper man bremsen, og hjulet vil køre automatisk igen. Så bremsen på, og motoren stopper. Helt ligesom automatgear, at den sætter selv lidt i gang, når man slipper bremsen. Og ellers kan man se, at jeg har sat et trunk på her, altså et gashåndtag. Det løber derom, og vi vil prøve at slippe bremsen, og så prøve at se, om vi kan få lidt mere kraft ud, end vi kunne i de gamle videoer. Her. Bremsen er sluppet, man kører afsted, og går op her og giver den noget gas. Meget bedre. Meget mere fart. Det er setup'et indtil videre. Det er jo absolut ikke nok strøm til at drive selv motorcyklen, men som proof of concept, så er det helt perfekt. Det var det.